ser på TV3. En del af Viasat. Try something different and Coke at 3 degrees. Coca-Cola, enjoy. Woody er blevet knivlagt. Der er nu helt officielt hyldet ud af den. Boss kommer til undsætning. Toy Story 2, nu på video og DVD. Vi skal tilbage til de gamle slogans. Har butikken ingen snacktips fra Kims? Må købmanden jo være bims? Efter at Jørgen har overtaget styringen på Kims, har han sat marketingchef Frank Frigård fra bestillingen. De unge, de vil se idéer, ikke produkter. Jørgen er dum, og han har ikke forstand på markedsføring. Ja, jeg er dum, men det er sgu da ham, der bor på en motorvejsbro, ikke? Han aner ikke, hvad han går og laver, den mand. Hvordan Kims vil klare sig uden en marketingchef, kan kun fremtiden vise. Skaber en værdifuld formel til sit firma, men han tror, at chefen vil snyde ham. The Spanish Prisoner starter netop nu på TV1000. 5 minutter i 10 får du på 3+, en ualmindelig lektion i The Meaning of Life. Vi er tilbage i 1899, hvor guldfeberen raser i Alaska. En eventyrlysten society-pige beslutter at tage del i herlighederne.